mandag morgen, så tager jeg ud på landet og drikker kaffe og gør en smule andet. Min gårdvagt tager jeg inde bag min rude. De dumme unger, det er sgu da koldt derude. Min 10. klasse, dem kan jeg ikke finde. Så stort lokale, mon de jeg har inde. Jo, der sidder der vist nogen og sover. Det var sgu da heldigt, for så bliver dagen sjovere. Hvor sker det sjove i dag? Det er ude på Gud med skole. Hvor sker det sjove i nat? Det er også på Gud med skole. Hvis du er en smule mat, så må du følge den chance for ekstravagance lige for næsen af dig. En varm kop kaffe, også i denne time. Det tager jo tid, når de skal logge ind. Det med computer, det er super fedt, når vi skal lære om tålmodighed. Ingen bøger i de store klasser. Vi har jo nettet, og vi ved det passer. Wikipedia, det bliver nemt kopieret. Skolelivet er ikke så kompliceret. Hvor sker det sjove i dag? Det er ude på Gud med skole. Hvor sker det sjove i nat? Det er også på Gud med skole. Hvis du er en smule mat, så må du følge den chance for ekstravagance lige for næsen af dig. Herude på landet er det ikke hun, der trykker. Her er det sparten, som vi går og dyrker. Konditallet kan ikke komme højt nok op. Vi kan ikke læse, men vi er med i GOG. GOG sagde hønsene, dengang de var herude. Nu er der kvinder, og dem skal vi forgude. Så må vi låne det, de har forberedt til de sjældne dage. Man selv er lidt distræt. Hvor sker det sjove i dag? Det er ude på Gud med skole. Hvor sker det sjove i nat? Det er også på Gud med skole. Hvis du er en smule mat, så må du følge den chance for ekstravagance lige for næsten af dig. Hvor sker det sjove i dag? Det er også på Gud med skole. Hvor sker det sjove i nat? Det er også på Gud med skole. Hvis du er en smule mand, så må du følge den chance for ekstravagance lige for næsen af dig. Og så